God aften. Beat- og rapmusik går under fællesbetegnelsen ungdomsmusik. Fælles for ungdomsmusik er, at det oftest appellerer til kroppen frem for hovedet via tunge, erotiske rytmer, som fremkommer via bas, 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 bas. Ungdomsmusikken gennem tiden har ungdomsmusikken ofte fundet inspiration i sort kultur. Jeg nævner rock and roll. Man kan også nævne jazzmusikken. Desuden er den mere moderne og nogen vil sige mere latrinære hip-hop kultur i høj grad influeret af sort undergrundskultur. I Europa har vi en stolt tradition for at lade ungdomskulturen konkurrere i en sund kappestrid, også kaldet MGP. At lade ungdomskunstnere dyste i en sund kappestrid om at lave de bedste melodier, den skarpeste tekst, og det har ofte skabt en bred folkelig appel. Så derfor, unge mennesker, få fingeren ud og mød op i Globen på torsdag efter 8. lektion. God aften.